Hej YouTube og velkommen til den her video. Og i dag skal vi react til hvad nu han hedder, Gulddrengen. Se mig nu. Noget gik galt, tror jeg godt forsøge. Det skal jeg nok. Lige om lidt, jeg skal bare lige holde på min dyne. Jeg skal bare lige have min dyne. Okay, tak. Hvad?